Livsfast Business er en netværksgruppe, som kun er for kvinder. Jeg fik dem opført i Livsfast Business, fordi at jeg selv lige var startet som selvstændig. Og kunne godt tænke mig at være med i et netværk med ligesindede, som også var selvstændige og nystartet. Dem, der kan få glæde af netværket, det er alle kvindelige iværksættere. I forhold til nogle af de andre netværk, som jeg også er medlem i, så er det her et netværk, som også giver mulighed for at bygge lidt mere på relationerne. At man giver, uden nødvendigvis at forvente at få noget tilbage. Og alligevel så ender man med at få tipboldet tilbage. Super meget power og bare rigtig god sparring, og man får sådan en samhørighedsfølelse af at være sammen med en masse kvinder, der er på samme sted i deres liv. Som ny i netværket kan man forvente at møde en masse spændende mennesker, som alle sammen brænder for det, vi laver. Og hvor der bare er rigtig meget god energi at hente. Jeg føler, at jeg har fået 15 ambassadører for min virksomhed, som vil gå ud og snakke godt om mig og Krims. Det er givet mig nogle helt vildt stærke relationer, som jeg er rigtig glad for i dag. Både sådan kan bruge rent sparrings- og erfaringsdelingsmæssigt, men i den grad også nogen, jeg kan lave noget forretning sammen med.